Hej yngste store team. Så går vi i gang. Vi skal i gang med Christian den 4. og kongerigets første koloni, Trankebar. Vi skal i gang med at undersøge vores emne i jeres arbejdsgrupper, som I lige har set fra den sidste flipped video. Nu vil vi lige vise jer, hvor I kan finde opgaverne. Først når jeg har taget en computer, så skal I gå ind på internettet. Og herinde, der skal I i søgefeltet op og skrive historiedysten.dk. Vi har lige lidt teknisk her. Den driller selvfølgelig. Men historiedysten.dk. Så trykker vi. Så skulle vi gerne komme ind på den rigtige side. Jamen det gjorde vi også. Og den her side har I jo set før, hvor vi var inde og se introduktionsvideoen. Og nu går vi så op i bjælken der øverst, hvor der står materialer. Og så skal vi jo under 3. og 4. klasse klikke. Og der kan I se, der kommer vi ind her, hvor vi har vores interaktive historiebog, som I har været inde og undersøge. Og så kommer lærervejledningen, men så kommer det, vi skal bruge. Arbejdsspørgsmål, hvor vi klikker ind. Og det er jo en fordel, at de ligger herinde digitalt, for så kan I jo netop sætte ord på og få læst dem højt. Fordi der er alligevel cirka 3 opgaver, man skal løse inden for hvert område. Og I har jo lige hørt, hvilken område I skal arbejde med. Yes. Det er altså vigtigt, at I får læst opgaven igennem, hvad I skal lave. Og I starter selvfølgelig ved opgave opgave A, går videre til opgave B, og så opgave C. Vi forventer, at I arbejder koncentreret og undersøger emnet, så vi klæder godt på til til om 3 uger, hvor vi skal være digitalt på. Nogle af jer skal skrive ind på papir, andre skal lave nogle andre ting, hvor I skal bruge nogle materialer, som vi lægger her i lokalet. Lige om et øjeblik, når videoen slutter, så skal den første mand i hver gruppe op og hente jeres opgaver, som ligger kopieret her på det store bord ude på Lille Torv, og inde i det andet lokale ligger det der oven på skufferne, hvor det plejer at være. Rigtig god arbejdslyst. Pøj pøj.